blive Duck Dance. Ja. For the win. Og vi har fået en ny gæst. Det er ikke ham her. Det er Nikolaj. Så er lige her med vores spørgsmål. Det her det er vores... Det her det er den første Ask-Me, som vi laver i Duck Dance. Så lad os få Nikolaj til at læse det første spørgsmål op. Okay, første spørgsmål. Hvor gammel er I? Det er... Jeg er 102. Det er seriøst. Ja. Nej. Jeg er 12. Snart 12. Du er Om et par dage. Nej, det er en måned. Okay. Det er over en måned faktisk. Og jeg bliver 11 om... Jeg tror det er 9 dage. Ja, det kan jeg. 9 dage. Andet spørgsmål. Hvad er jeres yndlingsrestaurant? Det er et godt spørgsmål. Det, jeg tror faktisk godt, jeg kan lide Beijing. Det er en fed Ja, det tænker jeg også lidt på. fordi de har fisk. Men du kan bare ikke spise alt for meget dernede. Nej, fordi det får en dårlig mave. Jeg tænker, at der så har eller så måske Lidt noget Beijing. eller for skovhus, som min onkel ejer, eller så bondestuen, som min tante ejer. Okay. Eller fast ejer. Nej, det er min tante. Tredje spørgsmål. Har I meget imod æg? Vi har ikke noget, jeg har ikke rigtig noget imod æg. Det eneste, jeg har imod æg, Det var et spørgsmål. det er, at, det er, at man kan blive syg af at spise dem rå. Salmonella, og så er det for klistret, og så kan du få det i hovedet. Det er kun fedt. Så, Okay. så jeg må Fjerde- også få det ikke ned i dit hoved. Nej, fjerde spørgsmål. Okay. Hvordan kom I på jeres YouTube-navn? Det var bare fordi, vi Ja, synes, ja, at ja. ender, de var sådan lidt Jeg seje. kan godt lide ender, og så kom jeg til at tænke på Anne, den skal alle Duck Dance, fordi det står for danskere, og Duck, det står for and. Og så synes vi, når man sagde Duck Dance, så lød det lidt som om en and, der danser på dansk. Og det betyder faktisk noget på begge sprog, sådan. Lidt. Ja, sådan lidt, ikke også? Så, ja. Næste spørgsmål. Ender går på en sejl. Okay. Kan I passe? Kan vi danse? Det! Hvor vi kan danse? Og klassisk. Det var, hvad vi kunne. Der var lidt dansetricks til i Vild med Dans der. Det Kan I læse der lidt der? kan I bruge til næste skolefest. Ja, det er noget, der sætter pigerne i omdrejninger. Alle pigerne efter. Nikolaj. Okay, næste spørgsmål. Sjette spørgsmål. Skal jeg tisse? Nej, jeg skal ikke umiddelbart til. Også mig. Okay. Så har vi lige været ude og lufte krabaten. Luftgønter. Okay. Ja, 7. Hvem er jeres yndlings-YouTuber udover jer selv? Min helt egen YouTube-kanal. Ej. Det må sgu nok blive enten Jacksepticeye eller Cinnamon Toast Ken. Shout-out. Jeg er Jeg to faktisk- i seriøst nu. Og jeg kan godt lide Mikkel BP og Benjamin Jønsson. Jeg synes, de er de fedeste YouTubere. Fordi de er bare sjove.
det er Mikkel Jeg er selv B. sikker. Mikkel B. Hej, jeg hedder Mikkel. Tror jeg. Nå, så næste spørgsmål. Hvad er jeres 20 yndlingsårstid? Anden, tror jeg, så Der står. har fået 20. Jeg tror, det er meningen, der skal stå 2. Okay, ja. Min, det er vinter og sommer. Mit det er vinter og sommer. Så der er ikke meget forskel. Nej, så lad os dem. Okay. Rudolf, du må ikke dø! Okay. Okay, Rudolf. Leon, Jeg er oppe siden af vores kameramand. kan I Sådan. spansk? Om vi kan spansk. Kom. Si, senor. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Det er så til Feliz det. Navidad. Det er så til det, jeg kan. Nej, sig, Glædelig jul, sig, at tror jeg. det er sgu da ikke engang spansk. Er det ikke? Det er ikke fransk eller mexicansk. Vi kan ikke Oui, mother. Mother. Oui, madame. Det er fransk. Hvad er det næste? Kan ender lide jer? Om ender kan lide os. Nej, det står Det kan de. De kan godt lide os. Ender, de er vilde med os. Kan I lide? Der så skulle du kan I lide ender. Og ja, det kan... Du spyttede mig i ansigtet. Ja, jeg kan godt lide ender. Ja, for sej. Shout out til Derfor jer. hedder Duck Dane. Jo, måske det er dumt, hvis de går direkte ind i lyset. Okay, hvad er det næste spørgsmål, hvis der er et til? Det er der ikke. Det Er der er ikke det. mere? Sådan, så det er... Det er alt for Tobias. I kommer aldrig til at se ham, for jeg er lige ved at dræbe ham. Okay. Det klipper fra det her.